Nu vil jeg lige gå en lille tur rundt forbi alle mine kollegaer i dag og høre, hvad deres absolut yndlingsting er ude i butikken. Så lad os starte med den første. Du har fundet din yndlingsting fra butikken? Ja, det er den her, der hedder Hygge med mælkechokolade og hasselnød og krokant. Ja. Det er simpelthen, jeg synes, den er lidt lækker, når man lige skal hygge lidt derhjemme for en fjernsyn. Og det gode er, man kan jo sådan lige gemme den, så børnene ikke lige altid ser det. Gitte, du har også fundet din yndlingsting ude i butikken? Ja, og det er bagsvær lakrids. Det er himmelsk. Hvad er din favorit ude fra butikken af, Julie? Det er helt klart den her granatæblecider. Den har jeg altid hjemme i køleskabet. Den er dejlig frisk og et virkelig godt alternativ, hvis man ikke er til alkohol. Bettina, du har også fundet en af dine favoritter her i butikken? Jamen, det har jeg, og det er den her lækre rabarberlikør, og herinde, der har vi altid smagsprøver på vores ting, det kan I også se. Det er sådan, der er meget lidt tilbage her, men så åbner vi bare en ny flaske. Så ja, jeg tror det går til mig det sidste. Skål! Det smager bare mere.